Surfkajak er jo et surfboard med en kajakoverdel. Så det vil sige, når man vender surfkajakken om, så er det et surfboard. Der er typisk tre finner, som man kender det fra surfboards. Og de er med til at give hastighed, når man surfer hen ad bølgen. Og de er med til at give nogle særlige manøvreegenskaber. Vi surfer i heat af 20 minutter, hvor der er fire surfere på vandet, som konkurrerer mod hinanden. Så gælder det om i løbet af de 20 minutter at få to gode bølger. Man må gerne surfe flere, man må surfe op til en 10 bølger i sådan et heat. De to bedste bølger, man scorer hver især, er dem, der afgør, at man går videre i konkurrencen.